Dette er Scientology-symbolet. Det består af 2 trekanter, som har et S lagt ovenpå. S'et står simpelthen for Scientology. Ordet Scientology er taget fra det latinske ord scio, som betyder at vide i den bredeste betydning af ordet, og det græske ord logos, der betyder studiet af. Således betyder Scientology at vide, hvordan man ved. Den nederste trekant er kendt som ARC-trekanten. Trekantens første hjørne benævnes affinitet. Affinitet i dette tilfælde bruges her i betydningen kærlighed, hengivenhed eller enhver anden emotionel indstilling. Affinitet er en variabel kvalitet. Det er graden af at kunne lide eller ikke kunne lide. Trekantens andet hjørne er realitet. Realitet kunne defineres som de massive genstande, de virkelige ting i livet, de ting, som vi er enige om, er virkelige. Trekantens tredje hjørne er kommunikation, på engelsk communication. Kommunikation er udvekslingen af idéer eller partikler mellem 2 punkter. Affinitet, realitet og kommunikation er gensidigt afhængige af hinanden. Når den ene aftager, så aftager de 2 andre også. Omvendt, når en af dem øges, så øges de 2 andre også. For at forstå sammensætningen af menneskers indbyrdes forhold, er kommunikation mere vigtig end trekantens 2 andre hjørner. Man kunne sige, at trekanten begynder med kommunikation, som derpå skaber affinitet og realitet. Tilsammen vil ARC medføre forståelse. ARC-trekanten er grundprincippet i forholdet mellem alt levende, og den er fællesnævneren for alle livets aktiviteter. Den øvre trekant er KRC-trekanten. Punkterne i KRC-trekanten er K for knowledge, viden, R for responsibility, ansvarlighed, og C for control, kontrol. Det er svært at være ansvarlig for noget eller kontrollere noget, medmindre man har viden om det. Det er tåbeligt at prøve at kontrollere noget, eller endog vide noget, uden ansvarlighed. Det er svært fuldstændigt at vide noget, eller at være ansvarlig for noget, som man ikke har kontrol over. KRC-trekanten fungerer som ARC-trekanten. Når et hjørne forøges, vil de andre 2 også øges. Ved at forøge hvert hjørne af KRC-trekanten lidt efter lidt, og ved at ignorere ens tab og konsolidere ens bedrifter, kan en person finde sin styrke og sin evne til at beherske livet. KRC-trekanten fungerer bedst, når den bruges med høj ARC. På denne måde griber trekanterne ind i hinanden.